Vi skal se i Samisk Bad. Og det bliver sygt fedt. Og vi glæder os til at blive helt afslappet. Ja, okay. Har vi det lige nu, Sofia? Så afslappet og ren. Vi har været i spa i cirka 5 timer, tror jeg. Er det 5 timer? Ja, 5 timer. Og det var så dejligt, og det var så flot, og vi er ultra afslappet nu. Og nu skal jeg over have lavet negle. Hej. Velkommen tilbage til vloggen. Den har været lidt stille i dag, men det er fordi vi har været i spa hele dagen. Det blev lidt luksus efter en meget hård gang i går. Det var travlt. Men i aften, så skal vi... Det er til morgen. I aften skal vi se film. Og spise snacks. Og spise flere snacks. Okay. Godnat.